start nummer 8, Svend på Hjul, blev så altså klar på banen. Foregående rytter fik 0 fejl i tiden 58,68. Og det rækker til en foreløbig anden plads. Pladsen føres øjeblikket af start nummer 5, Laura Boring Kjærgaard, som havde 0 fejl i tiden 54,75. Vi nævner lige igen, alle hesterytter må gerne ride uden stævnejakke. Næste rytter er start nummer 22, Marie Dressler på Orchids Julian, og så ved start nummer 23, Karoline Vildtesen Graversen, og start nummer 24, Cecilie Nørre Jensen holder sig klar. Næste rytter på banen er start nummer 7, Karina Larsen, start nummer 8, Svend på Hjul, og start nummer 9, Morten Grøftehauge, blev så altså klar på banen. Foregående rytter fik